Når det drejer sig om at hjælpe et offer for pludseligt hjertestop, er ikke alle automatiserede eksterne defibrillatorer EED ens. Defi 5S EED'en hjælper redderne med realtidsinstruktioner og brugervenlige. Meditec Defi 5S, som anbefales af læger, har en knap til pediatrisk tilstand for at reducere strømmen til børn og forhindre forbrændinger på hjertemusklen. Ledindikatorer hjælper med at følge instruktionerne infrarød til dataoverførsel til computer. To sprog er vælge imellem. Fem lydstyrkniveauer, så du kan høre stemmen tydeligt og bruge enheden overalt. Defi 5S har en daglig, ugenlig og månedlig selvtest, så du kan afgøre, om EED'en er klar til brug eller ej. Der medfølger en EED-bæretaske, så du kan bruge enheden uden at tage den ud. Den har et rum til førstehjælpskassen og et sikkert rum til EED-elektrodestikket for at beskytte det mod vand og støv samt reflekterende skilte til brug om natten. En computersoftware DefiSoft, der følger med enheden, viser statusoplysninger, der kan tilgas under brug af Defi 5S, for eksempel tidspunktet for hændelsen, beskrivelsen og patientens elektrokardiogram, sproget for prompterne og lydstyrken kan også ændres via computersoftwaren. Lad os se nærmere på EED-DEFI-5S. Kommunikationsporten ⁇ en infrarød port til dataoverførsel til PC'en. Statusledindikatorer ⁇ det hjælper med at følge instruktionerne. Stødknappen ⁇ opfordres til at trykke, når den er fuldt opladet og blinker rødt. Udhøjtaler ⁇ til vejledende prompts. Modeknap ⁇ til at vælge effektområdet for børnetilstand eller voksentilstand. Handholder til behagelig transport og let greb om EED'en. On-off-knap til at tænde enheden on-off og til at tilslutte EED'en til PC. Elektrodeudtag til tilslutning af elektroderne til EED'en. Visuel vejledning til at vejlede og hjælpe trin for trin. Enhed hårdt har høj styrke, er let og giver elasticitet og modstandskraft. Hvis en person er bevidstløs, skal du først kontrollere, om vedkommende trækker vejret og reagerer på stimuli. Hvis han ikke reagerer, skal du straks ringe til alarmtjenesten og oplyse, hvad der er sket og hvor han befinder sig. Vær opmærksom på brystkassens bevægelser og lyt til lyden af vejrtrækningen og mærk derefter, hvordan luften kommer ud af munden. Kontroller den til puls ved at placere pegefingeren og langfingeren på halsen ved siden af luftrøret eller ved at placere de to fingre mellem knogle og sene over radialarterien. Pæbegynd hjertemassage så hurtigt som muligt, for efter 10 minutter er hjerneskaden irreversibel, og du ved, at det virkelig ligger i dine hænder at redde den tilskadekommende. Det tager et stykke tid at få blod til at bevæge sig under HLR. Derfor er det meget vigtigt at presse hårdt og hurtigt for at øge trykket for at få blod til at strømme til hjernen. Tryk mindst 5 cm dybt for at komprimere hjertet og lad blodet flyde ud. Et tryk på 100-120 gange i minuttet er nødvendigt for at holde blodet i gang. Forbered to vejrtrækninger for at redde den tilskadekommende. Hold den første indånding i et sekund og observer, om brystkassen hæver sig. Giv en anden indånding, hvis brystkassen hæver sig. Hvis brystkassen ikke hæver sig, gentages hovedhældningen og hagehævningen, og der gives derefter det andet åndedrag. En cyklus består af 30 brystkompressioner efterfulgt af to ventilationscykluser. Vær forsigtig med ikke at tage for mange vejrtrækninger eller trække vejret for hårdt. Fortsæt brystkompressionerne for at genoprette blodgennemstrømningen. 30 brystkompressioner efterfulgt af to ventilationer. Når DEFI 5S EED er tændt, begynder den at tale ved at følge stemmemeddelelserne. Du skal vælge tilstand, enten til voksen eller pediatrisk. Du vil blive instrueret om at placere puden på patientens bare brystkasse, som vist på plastikkakket. Du vil derefter blive instrueret om at holde dig væk fra patienten og ikke røre ved ham eller hende, mens Defi 5S analyserer H-hjerterytmen. Fjern tøj fra patientens brystkasse. Åbn elektrodernes emballage. Fjern elektroderne fra beskyttelsesfilmen. Hvis offeret er en voksen. Placer elektroden på det øverste højre bryst og det nederste venstre bryst. Der er to måder at fastgøre elektroden på barn på. Hvis barnets krop er stor. Placer elektroden på voksenpladsen, hvis de to elektroder ikke rører hinanden. Hvis barnets krop er lille. Placer den ene pude på midten af brystet og den anden på ryggen, hvis patientens krop er lille og de to elektroder rører hinanden. Hvis rytten ser sådan ud, kan du se, at hjertet ikke længere pumper blodet effektivt. Det er en dødelig rytme, som skal stoppes hurtigt. Når den automatiske DEFI-5S defibrillator analyserer h hjerterytmen og når frem til denne konklusion, vil den via stemmekommando B der trykke på den røde chokknap. Defi-5S-apparatet sender en elektrisk strøm gennem hjertet og tilbage igen. Formålet med stødet er at stoppe den ukoordinerede H-hjerterytme fuldstændigt i et meget kort tidsrum og give den en chance for at vende tilbage til normalrytmen. Gør dit bedste og giv ikke op. Defi-5S automatiseret ekstern defibrillator giver dig mulighed for at redde nogens liv. Defi-soft DeFi soft er en computersoftware der understøtter modtagelse af data, der sendes via infrarød. Udlæsning af elektrokardiografiske bølger, indstilling af sproget og stemmelydstyrken på DEFI 5S og læring af data. Et langt tryk på tænd, sluk knappen tænder den infrarøde sensor. Efter valg af DEFI Soft sprog indtastes enhedens serienummer, og der trykkes længe på on -off knappen for at aktivere DEFI Softs datasystem. DEFI Soft vil vise de statusoplysninger, der er registreret under driften af DFI 5S herunder type, hændelsestidspunkt, beskrivelse og elektrokardiografiske bølger. Elektrokardiografbølgeformforstærkning kan indstilles til 5 mm, 10 mm eller 20 mm. Bølgeformens hastighed kan indstilles til 12,5 mm, 25 mm og 50 mm. Du kan også udskrive og gemme dataene.